10 minutter over 7 vågner jeg. Og det er faktisk blevet sådan... Nu bliver du helt... Du sidder og slikker dig. Jeg slikker munden. Jeg er helt løfter bordet til det med. I weekenden, der vågner jeg også af mig selv sådan ved 7-tiden. Jamen prøv at høre. Det er simpelthen så dejligt. You're such a good boy. Det er sindssygt dejligt. You're such a good boy. Altså, det føles virkelig også godt, når man vågner efter sådan en nat. Og det er så skønt. Thank you. Det er simpelthen så dejligt at vågne op og tænke... That's the drug. Jeg er veludhvilet. Det her, er vi ikke enige om, det er the drug you want. Rasmus Brohave. Emil Thorup. Velkommen. Tak. Tilbage til programmet. Mange tak. Lang Det levetid. er 3. gang, jeg er her nu. Ja, det er det. Det er helt vildt. Men det er helt vanvittigt. Ja. Men det gode ved det her program, Ja. lad mig sige det på den måde, jer, der lytter med derude, I kan godt glæde jer. Det her, det er alt, hvad jeg drømte om. Altså, har du set resultatet? Jeg har resultaterne. Okay. Enten er de fuldstændig forfærdelige, Ja. eller er de helt fantastiske. Der er i hvert fald sket noget. Okay. Og jeg fortæller dig lige om lidt. Det er Der er i meget hvert fald spændt sket på. en form for udvikling, og det er jo det hele det her program går ud på. Ja. Jeg ved godt, jeg har så nu har jeg selvfølgelig afsløret en lille smule. Jeg kan næsten regne ud, hvorfor jeg er så giddy omkring det. Du skulle lave en masse forskellige interventioner, som du har gjort med blandet succes. Sidst du var herinde, var du sådan, noget af det lykkedes, Ja, det er noget af rigtigt. lykkedes. Jeg lister lige op, hvad du skulle. Gerne. Det var især træning, bevægelse. Vi skulle have gang, vi skulle minimum gøre 3 gange styrketræning om ugen, og så skulle du løbe 2 gange om ugen. Yes. Normalt prøvede du at styrketræne 2-3 gange om ugen, men noget af det ikke altid. Ja. Det var en af de ting, vi var ret faste på, fordi det kunne hjælpe med din søvn. Så skulle du stoppe med at drikke væske de sidste par timer, inden du gik i seng. Ja, tak, fordi så du jeg var ikke skulle bekymret op for og- at tisse som en olding. Jeg skulle ikke op og Fordi du er natpisse. 9 år gammel. Ja. Og så skulle du spise mere protein, ligesom alle andre, der har siddet i den stol der. Men især fordi du styrketræner så meget, er så ung og rørig og så videre, så var det virkelig vigtigt, at vi fik gang i den der. Og du fik jo et mindre chok over... Du spørger på et tidspunkt i programmet om 150 gram protein, er det 150 gram kylling? Og så ved man ligesom... Og det er ikke for at outshame nogen overhovedet. Det havde jeg svaret for 3 år siden. Det troede jeg. Jeg troede, når jeg siger du protein, jamen du mener også bare kylling. Eller oksekød. Men det er jo proteinindholdet. Desværre. Og det er jo, som de fleste, der lytter med i det her program, desværre noget lavere end 100%. Ja. Det er nærmere 20 i de fleste af sådan nogle fødevarer. Så åbner du lige bare, det er så dejligt. Du kan faktisk give dig, det er det tredje afsnit, Johanne åbner en dåse dansk vand under programmet. Hun prøver sådan diskret at gøre det, og det er på en eller anden måde, når du gør det diskret, så er det endnu mere irriterende. I stedet for bare åben. Riv plasteret af. Ja, sådan. Nå. Ja. Du skal snige dig med på en eller anden måde. Jeg skriver så meget af det her. Ej, men du er faktisk en del af det. Du er en del af pakken her. Ja. Nå, du skulle spise noget mere protein, og det er ikke bare 150 gram kylling. Du fik et mindre chok over, hvor lidt der ligesom var i, så vi snakkede om, hvordan vi kunne variere det og gøre alle de her forskellige ting, så du ligesom kunne... og alle de her ting skulle du egentlig gøre for at optimere din søvn, som egentlig var fin, men den kunne godt blive bedre. Ja. Fordi du var bekymret for, at du ligesom vågnede om natten, eller faldt i søvn, eller om du fik nok søvn og sådan noget. Og alle de her ting har i hvert fald teoretisk set påvirkning af søvnen. Både for bevæget sig og få noget ordentlig mad, som kan man sige, gør ens blodsukker stabilt, så man ikke har brug for at snakke om aftenen, og som man ligesom er rested og digested, som det hedder, at være i det der system, når man lægger sig på puden. Og der blev kigget meget skærm. Ja, og der var så den sidste ting, lige præcis, som du selv siger, er skærm. Dog, ny viden. Nå? Kan I lige så godt få den her? Har lige afsluttet en ny podcast-serie med blandet Matthew Walker, som skrev bogen Why We Sleep, som er sådan, jeg vil sige, fæderen til moderne søvnvidenskab. Ja. Og det viser sig, at det der med det blå lys er overvurderet. Det er overvurderet? Det viser sig... Nej, du kan stadig ikke doomscroll. Nå, jeg tænkte nemlig også, så kan jeg bare ligge med skærmen. Nej, fordi skærmen i sig selv... Fordi der var et kæmpe studie for 10 år siden, der ligesom viste det med det blå lys med iPad. Så sad du og læste med iPad, så var du helt fucked i ugevis bagefter. Alt muligt. Der er ingen, der lykkes med at reproducere det studie. Og hvis man ikke kan reproducere et studie, og man har forsøgt mange gange, så er det ikke great. Generelt er der rigtig mange studier, hvor der kommer ud, og så er det nogle store overskrifter, og så prøver nogen nogle år senere at sige, skal vi lige prøve at give det et skud mere, og så kan det ikke lykkes. Og det glemmer man så lige at lave en masse historier om. A.k.a. verdenspressen. Tak for det. Så rigtig meget af det er lort. Jeg siger ikke, at den her studie med det blå lys er lort. Det viser i hvert fald, at det var umuligt at det var meget, det kunne ikke genskabes det her med, at det ligesom skulle ødelægge så meget på søvnen. Der er ikke nogen tvivl om, at det blå lys i sig selv er et problem, også fra LED-pærer og fra alle mulige andre ting, men
det er ikke skærmen, den lille skærm, der er det ikke det blå lys, der er problematikken. Problematikken er interaktionen med skærmen. Det vil sige, sidder du og ser en fodboldkamp, et eller andet, helt stille og roligt, eller en serie, du har set før, eller et eller andet, du ved, en gammel klassiker, western, Paul Reichhardt, et eller andet, og der kunne det også godt være 2900 Happiness, det var også efterhånden en klassiker. Det var det faktisk godt. Det er Peter Reichhardt. Skønt, det er med Peter Reichhardt, og jeg er imponeret, at du kunne referencen Ja, og joken. Det var impressive, at jeg kan den reference. 250 år yngre end mig. Og fordi du var jo basically ikke født, da Christiane Schaumburg-Müller var færdig med at lave den rolle. Nå, der er der ikke noget, og det er skønt. Jeg blev født under sæson 2. Du blev født under sæson 2? Ja. Det overgår jeg simpelthen ikke at høre på. Nej, det gjorde jeg ikke. Så du undfangede faktisk på optagelserne. Nej, stop. Næste. Jeg siger bare til dig, det blå lys skal vi selvfølgelig passe på generelt, fordi det kan hæmme noget melatoninproduktion, som gør det, måske det gør det sværere at falde i søvn, men det har ingen konsekvenser for søvnens kvalitet. Okay. Det er to meget forskellige ting, fordi det er meget forskellige mekanismer, der gør, at man falder i søvn, og nogle andre mekanismer, der du bliver i søvn, hvad for en kvalitetssøvn du har. Jeg havde faktisk forstået det som, at hvis jeg ligger med skærm lige inden sengetid, jamen så har jeg faktisk en dårligere søvn. Ja, men det kan man da også godt opleve, fordi du har svært ved at falde i søvn. Så den følelse af oplevet søvn, du kan jo ikke selv mærke, hvor godt du har sovet. Ja, sådan lidt groft næste morgen kan jeg mærke. Ja. Men den der oplevelse af, at man ligger ved og drejer sig, der kan være noget rigtigt i det med den blå skærm. Okay. Og man kan sige, i dag kan du også, de fleste telefoner indstiller sig jo på nærmest ikke blåt lys. Min sætter jeg på sort-hvid efter kl. 19:20 stykker, og det gør jo, at der ikke er ret meget blåt lys tilbage. Der er selvfølgelig noget, men det er begrænset. Ja. Det står ikke mål med, hvor meget blåt lys, der kommer ud af konventionelle PR'er, altså LED-PR'er, som de fleste mennesker har. Okay. Hvis du ikke kan indstille dem i en varme tone, som Philips Hue eller noget andet, ikke betalt samarbejde, som sådan. Eller det er det vel tænkt til. Ja, det er det jo. Det er det jo. Jeg har faktisk sige, i skrivestund har jeg ikke nogen kontrakt med dem. Jeg får en til næste år, men lige i dette øjeblik er det faktisk ikke. Der er det bare frivilligt. Bottom line er, man kan vælge hvad som helst. Der er en masse andre brands, der også laver det. Pointen er, den mængde lys, der kommer fra det, er meget voldsommere end den lille bitte skærm der. Det er også det, der ligesom ikke rigtig har givet nogen mening for folk. Hvorfor er det ligesom, altså for forskere og sådan noget? Det er interaktionen. Det er det med, at du sidder og doom-scroller, fordi det giver noget dopamin. Det er i hvert fald en anden. Det giver et andet kick ind i hjernen, og det har ikke noget med blå lys at gøre. Så skærm er ikke problemet, det er din interaktion med skærmen, der er problemet. Okay. Så du må godt erstatte det med, måske sidde og en tv-serie. Jeg ser Mandalorian for 4 gange, som er en fantastisk serie. John Favreau's vidunderlige univers, og det tager stille og roligt, og jeg elsker det, og dejligt, og det gør mig fuldstændig roligt. Men jeg skal ikke sagtens se. Jeg skal ikke sidde på TikTok og få en ny video hvert sekund. Det er det, du ikke skal. Klart. Forstår du? Ja. Jeg tror også, det er også noget med, hvordan man med børn og så videre. Hvad som er at læse? Læse vil være fantastisk, hvis det var en bog. Nå, men jeg mente en skærm. Men du kunne også godt læse på en skærm, især hvis du fjerner det blå lys. Altså som udgangspunkt vil jeg tro, det er bedre at læse ved en lille stearinlys skær og en gammel, ved en lille fis i en hornlygte. Ja, så nu vil det er en lille stump stearin, det er der ikke mange, der er klar over. De tror, der er nogen, der har spruttet ind i en lille hornlygte. Det er det ikke. Altså en fis, det er den sidste stump af et stearinlys. Det hedder fisen. Det er en fis? Ja, det er så gammelt og sådan noget ting. Fis i en hornlygte har ikke noget med prut at gøre. Der kan man godt mærke aldersforskel. Lige præcis. Og så elsker jeg at fortælle den slags. Ja. Jeg kender anekdoter, det er så dumt at sige. Pointen er, et lille stearinlys, en lille bog, fantastisk. Selvfølgelig vil det være det bedste, men hvis du gerne vil læse noget, jeg kan ikke umiddelbart se, hvad problemet er at læse på en skærm, hvis du får ligesom får indstillet den til natindstilling, og sidder der og gør det ved super lavt. Vi har siddet og set serier inde i sengen, nu har vi testet det her af, hvor vi skruer helt ned fra computeren, og ligesom gør den der gullige tone, True Tone, tror jeg det hedder på Mac, og det hedder noget andet, whatever. Altså, vi sover fantastisk. Og vi falder i søvn til serien. Og det ved jeg godt, det har jeg aldrig sagt før i den her podcast, men prøv at alle hacks gælder, venner. Altså, din hustru, hun har været lykkelig, hun da du glad. Kommer hjem med den her nye viden. Hun er ekstatisk, fordi hun er jo, du ved, hun er besat af skærm jo. Altså, hun er jo, bare for telefonen vristet ud. Jeg kan godt lige fortælle en anden syg anekdote om det. Nu kender I, du har så mødt hende, kan man sige det, alle sammen her. Hun har jo haft sådan lidt sådan akne-elementer, kalder vi en hudlæge, vores hudlæge, sådan hernede, i al den tid, jeg kendte hende. Og hvis du kender mig, så ved du, at sådan et problem vil jeg løse. Hun er ligeglad, hun går slet ikke op. Hun er sådan, ja, det er jo et problem for mig, siger hun til mig, men det er jo et udtryk for, at der er et eller andet galt, siger jeg. Så jeg har gået fuld idiot på at finde ud af, hvad kan det være. Jeg har taget ting ud af hendes kost, introduceret igen, prøvet. Jeg har gjort alt. Vi har skiftet hudplejerutiner, der er ikke noget af det, jeg ikke har gjort. Vi har været i forskellige sæsoner, der har været sol, der har været vind. Alt er prøvet af. Godt. Fortsætter. Og det er ikke noget med hendes cyklus at gøre. Hun er ikke på hormonprævention. Der er ingen consistency andet, end det bare er der hele tiden. Der er ikke noget, jeg kan gøre. Nogle gange forsvinder lidt, nogle gange kommer tilbage, men det har ikke noget med det andet at gøre.
Så siger jeg til hende, at hun ligger og hører med sin telefon om aftenen, der ligger hun og hører Mørkeland, for hun kan godt lide at høre om folk, der bare bliver stærke. Hun er en af dem, der falder i søvn til den podcast. Så siger jeg til hende, men kunne du mindst slå wifi og bluetooth og alle de forskellige ting fra, og det prøver så en periode, det er fint nok, det gør, der skal ikke noget. Og så siger jeg, hvad med og nogle gange så vågner hun om morgenen, og det burde være en Samsung Flip-reklame, fordi så er der en Samsung Flip inde i hendes ansigt, så er det ligesom det der to kameraer, så ligger hun bare sådan helt ind i den, siger til en søde, ellers skal jeg ikke høre det, jeg kunne ikke lide hovedtelefonen, jeg siger, okay, men kan du så ikke lægge den ind på den anden side af puden, det kunne kun høre igennem. Så lægger hun den, for der starter hun så med at lægge den ind på den anden side af pudebetrækket, så går der 14 dage, alt er væk, og nu er hendes hud perfekt, og har været perfekt i 3 måneder. Og vi er sådan lidt, det er jo fordi, tror jeg, hvad jeg regner mig frem til, telefonen er jo basically et toiletbræt. Og fordi der er bakterier. Yes. Hvor meget rører du ved den her? Rør dig selv på pikken. Ja, ret meget. Rør her. Gokker nogen. Bip. Det er ikke fordi, man spritter den her af hver dag. Så hun lægger bare den her bakteriebombe direkte ind i øjnene. Altså fuldstændig lige herinde, der ligger hun med det, og den ene dag, den anden dag, sådan her. Og vi er i chok alle sammen. Det er simpelthen telefonen, tror vi. Det er den eneste årsag, jeg har, apropos hvad meget lort, der ellers er på sådan en. Ikke? Men jeg må faktisk lige sige noget, og nu, det er ikke for at smide nogen under bussen. Nej. Men Johanne, lige da jeg hilste på dig ude ved indgang, der tænkte jeg, nej, hvor har du fået flot hud. Hej, tak. Og jeg ved, det er ikke fordi, jeg har tænkt, du har haft dårlig hud, men jeg tænkte bare, i dag der har du rigtig flot hud. Og det er du også, I har meget samme... Men det er jo fordi nu... I har meget samme hud. Er det fordi 100% credit for det? Nå, men jeg gør jo ikke noget, den siger, så han tror, det er Selvfølgelig gør hun det. Johanne har en idé om, hun ikke gør nogen. Hun har en idé om, hun er en af de få mennesker i verden, der ikke påvirkes uden at opdage det. Hun er de få mennesker, som har 100% styr på alt, hvad hendes vaner og ting gør, fordi i modsætning til alle os andre, som er 90-10, vi er jo 10% aware, og 90% gør vi ting underbevidst og ubevidst. Der er Johanne en af dem, der har 100% adgang til sin underbevidsthed, og bare styrer alting selv. Det er slet ikke alle de ting, hun har hørt det sidste år, som bare sådan lige så stille nuller sig ind under stille og roligt. Nej, der sniger det sig ind. Det tror jeg godt, hvad det er Woods. Det går, du til det er Woods. Jamen, for mit vedkommende det ser pænt ud. Er det ren lykke. Ja. I har begge to rigtig flot hud. Tusind tak. Tak. Jeg vil sige, generelt er du blevet sundere, og du ser også sundere ud, Johanne, altså på puden. Jeg er glad for, at I siger det i dag. Jeg har virkelig en dårlig dag i dag i mit ansigt, føler jeg. Nå, jamen, det er flot. Overhovedet ikke. Ja, altså jeg bruger slet ikke make-up længere. Eller ikke, når vi laver optager og gør ting og sådan noget. En lille dråbe, i gang imellem kommer en lille dråbe, det der sol, der giver lidt farve, blander i min serum. Nej, søde. Nej, skat, ingen af de to ting. En selvbruner dråbe. Foundation. Det er bare... Hold kæft, det er sjovt. Nå, provinsen i tilbage til Rasmus Brohave. Nu sidder vi to bare og snakker. Undskyld, det har vi været så mange gange. Det er ligesom... Jamen, det er dejligt. Vi kunne have en podcast. Det er dejligt, ja. Det har vi en podcast. Det har vi faktisk. Vi har 3 afsnit. Ja, det har vi. Nå. Så det er bare for at sige, telefonen er ikke uskyldig. Den er fyldt med bakterier. Og kan også have mange andre problematikker. Men det er ikke nødvendigvis det blå lys fra skærmen, der er the culprit, eller hvad man vil sige på dansk. Så det, du kan godt læse, jeg vil gerne have, og det er rigtig dejligt at læse og falde i søvn til. Godt. Jeg synes, rødt lys fungerer rigtig godt, og det kan også være rødt lys fra en almindelig pære. Det behøver ikke være fra sådan en fancy panel. Det fungerer også sindssygt godt for mig til at falde i søvn. Jeg har en pandelampe med rødt lys i. Den jeg joker ikke. Hvis du læser ved den, så går der 10-15 minutter, man er ude. Er det rigtigt? Men der er en grund til, hvorfor tror du, de har lavet? Hvorfor er det ikke bare grønt lys? Det er jo til, når man vågner i shelteret, og lige skal op og tisse, som jeg også skal ved en 4-5-tiden. Og så trigger du ikke noget som helst. Du får ikke i gang med din kortisolspike, og der sker ingenting med det røde lys. Jeg tænkte faktisk over noget i morges. Ja. Der var jeg oppe og tisse der ved 5-tiden. Jamen, jeg drak meget i går aftes. Altså væske. Vand. Bare vand. Hvad skal du med alt det fucking vand? Det er skønt. Sådan et iskoldt glas vand, det er skønt. Nå, jeg er oppe og tisse. Jeg skal lige se, hvad er klokken? Der lyntapper jeg lige på telefonen. Ja. Den er 5:14. Ja. Hvor dårligt er det egentlig? Altså, det er jo lynhurtigt. Jeg vil sige, baseret på det, vi lige ved nu, så tænker jeg, at det ikke er verdens undergang. Okay. Hvis du ellers er sådan nogenlunde ellers sådan vel afrundet menneske. Jeg tror godt, det kan trigge nogen, som i forvejen måske er lidt alert, så kan det få det sidste. Ja, forstår du, hvad jeg mener? Man kan sige, 5 om morgenen er jo, der er jo nogle mennesker, der står op, og hvis din sådan kronotype er tidlig, det ved vi jo ikke, det er jo ikke afklaret, så kan det godt være, at du allerede er i gang med sådan at få det første kortisol-start-spike, og hvis det kan så selvfølgelig være med til det, men jeg tvivler på et hurtigt klik. Men jeg vil sige, jeg har overvejet at få sådan jeg har lyst til at sige, at min far også havde sådan en eller sådan en klokradio, er det et ord? En klokradio? Ja, men med røde tal. Jeg har en håndsvingsradio derhjemme. Hvad betyder det? Jamen, det er prepper. Okay, jeg vil gerne have en rød
displayet klokradio. Det havde min far, kan jeg huske. Og det er sådan, at der kunne man se, hvad klokken er hele natten, og det kunne jeg vildt godt lide. Men så skal det være sådan en, du også lige skal trykke på, for at der kommer lys, for ellers er det træls, man får sådan lys. Ja, det er. Jeg har jo natbriller på, så det er jo ligegyldigt. Men nej, jeg tror ikke, det er noget problem. Jeg tror altid med natbriller, også selvom der er helt mørkt i rummet. Der kan ikke blive mørkt nok. Godt. Så du er oppe og tisse. Nu skal vi høre, det var de forskellige ting, du skulle gøre. Yeah. Og nu skal du så fortælle os, hvad der er sket. Altså, hvad har du gjort? How have you been? Den her podcast er gratis for alle, og det kan jeg blandt andet takke min annoncør Puri for, som er en dansk virksomhed, der laver kosttilskud af høj kvalitet. Ligesom jeg er Puri helt vilde med protein, så de har udviklet et unikt proteinprodukt til personer, der gerne vil have højkvalitetsprotein. Deres CP2 Active er en blanding af både valleprotein og kollagen. Kæmpe win-win. Den er nem at bruge, og med bourbon vaniljesmag. Det er seriøst så lækkert. Puri bruger få og udvalgte ingredienser, og produkterne bliver testet hos uafhængige laboratorier for over 200 uønskede stoffer for at sikre den høje kvalitet. Og det er ikke bare noget, de siger. Du kan selv scanne dit Puri-produkt og se testresultaterne. Så hvis CP2 Active også skal være en del af dine rutiner her i 2026, så kan du få 25% rabat på dit første køb på puri.dk/Emil eller med min rabatkode Emil. Og hvis du allerede har brugt koden en gang før og gerne vil købe mere, så kan jeg anbefale at købe Puris produkter på abonnement, for så får du nemlig fast 20% rabat. Ja. Jamen altså, jeg... Start med træning. Skal vi gøre det? Skal vi starte med træningen? Træningen er stadig på gode uger 3 dage om ugen. Okay. Mandag, onsdag, fredag. Ingen løb. Ingen løb, men det er simpelthen, fordi jeg har jo reaktiv gigt. Hvad betyder det? Jamen, det vil sige, i 2018, der havde jeg tyfus. Jeg var på Bali. Der vil jeg simpelthen nødt til at sige, høre. Jamen, det er en sygdom fra Emil fra Lønneberg. Det var Tyttebær med mig, hun sagde altid, I får musetyfus. Og det fik jeg. Og det er sjovt, fordi jeg har virkelig svært ved at grine, men det er jo forfærdeligt, du har haft musetyfus. Jeg havde tyfus. Du var fuld 100% musetyfus. Jeg var på Bali i Jamen, jeg har fortalt den her historie mange gange. Men du har ikke fortalt den til mig. Og derfor siger jeg 100% have den historie, hvor du får musetyfus. Jeg var på Bali i 2018. Der får jeg en slem madforgiftning. Jeg ligger i 3 dage. Det er kaos. Er det begge ender? Det er begge ender, og det er også, når man sover. Det har jeg aldrig prøvet. Du sked i bukser, mens du sov? Ja, jeg havde kun underbukser på, men... Og sked under bukserne? Jeg sked under bukserne, simpelthen. I kan da ikke grine af mig. Jeg griner ikke. Jeg sidder her i ramme alvor. Det var faktisk kun mig, der grinede. Jeg sad. I bed jer i læben, og så grinede jeg. Fordi du tog til 18, så du har været 4,5 år gammel på det tidspunkt. Ja, jeg var. Skal man også lige huske, at du var et spædbarn. Jeg har været 20 år. Jeg har været 20 år der. Okay. Jeg tror jo bare, det er en madforgiftning. Jeg har spist fra en strandbar. Sådan det. Jeg fortsætter ferien. Jeg kan godt mærke, at jeg er svækket, men jeg er mat, og jeg har tabt et par kilo. Okay. Det har jeg altså. Jeg er meget tynd. Jeg kommer hjem. Alt er godt. Lige pludselig, efter 3 uger, så begynder jeg at få rigtig ondt i højre fod. Og et par dage inden da, det er vinter, jeg er glidet på en trappe. Jeg tager til lægen, fortæller, jeg er glidet på en trappe. Nu har jeg ondt, der er gået et par dage. Jamen, den er forstuet. Fint. Hjem. Slap af. Super. Jeg får et par krykker med. Så begynder det at gå ondt i den anden fod. Og den, du ikke var faldet på. Den, jeg ikke var faldet på. Og så tænker man... Og så siger han, den er overbelastet. Så tager jeg hjem igen, og så ligger jeg så... Har du ikke samle, eller? Nej, det har jeg ikke. Jeg tager hjem, så begynder knæene at gå ondt. Og så tænker vi, for satan, hvad sker der nu? Men det er, fordi du ligger for meget. Men jeg kan jo ikke ligge for meget, altså. Så begynder nakken at gå ondt, så begynder albuen at gå ondt, så begynder højre hånd at gå ondt. Og så tager jeg til en læge igen, og jeg siger så, prøv at høre, I er nødt til at tjekke mig for tyfus. Fordi min far havde for 35 år siden, da han var i Polen, musetyfus. Og det er fuldstændig samme symptomer. Okay. Og så, da jeg ringer til hende af sekretæren... Hvorfor er det musetyfus? Hvorfor kan det ikke bare hedde tyfus? Hvorfor skal det musetyfus? Jamen, jeg tror, det hed musetyfus i gamle dage. Nu hedder det vist bare tyfus, så vidt jeg ved. Det, jeg havde, det var bare tyfus. Må jeg bare sige. 100%. Jeg ringer til sekretæren hos lægen. Hos tyfusklinikken. Hos tyfusklinikken. Jeg siger, prøv at I er nødt til at tage nogle blodprøver på mig. I er nødt til at tjekke mig for det her. Og de siger, ja, men det er der jo ikke nogen, der får. Og det er jo en fynsk læge, formoder jeg. Ja, det er Svendborg. Ja, det er selvfølgelig Svendborg, ja. Og så får jeg så overbevist til, at jeg skal have taget nogle... Gang. Flytter du på et eller andet tidspunkt til Svendborg? Køber du et hus i Svendborg, eller er det en anden, jeg sammenligner dig med? Nej, det er mig. Kan du huske, han er 13 år gammel, siger, jeg køber et hus i Svendborg. Ja, jeg var 21. Ja, men stadig. Okay. Med din på den tidspunkt kæreste, tror jeg. Ja, det er præcis. Og du er 100% tilbage nu, vi er enige om, ikke? Ja, 100% i København. 100% i København. Fordi jeg mindes, der var en eller anden, der tog afsted. En eller anden, at du det var mig. Det var dig. Godt. Det var mig. Så du sidder
Du sidder i Svendborg med fuld musetyfus. Fuld musetyfus. Altså, jeg kan ikke gå. Jeg ligger ned i 2,5 måneder, og jeg kan ikke gå, for det gør så ondt. Jeg ligger bare og kigger op i loftet. 20 år gammel. Det ender så med, at jeg får konstateret musetyfus, efter de har taget en masse blodprøver på mig. Eller ikke musetyfus, bare tyfus. Jeg ryger så ned til en gigtlæge, fordi nu har jeg jo fået... Hvad er tyfus? Kan vi lige sige lidt mere om det? Jamen, det er forårsaget af en salmonella-forgiftning. Aha. Og så fordi jeg ikke fik antibiotika, da jeg var syg med madforgiftningen, eller salmonella-forgiftningen, så har det skabt en inflammation i alle mine led. Og det var det, der gjorde, det gjorde pisse ondt efter 3 uger. Okay. Og fordi jeg ikke fik antibiotika, så har det ligesom skabt en eller anden form for reaktiv gigt i min led. Så når det bliver koldt, så får jeg ondt i min led. Og det er en permanent tilstand, tror du? Ja, det er nok resten af livet. Jeg har faktisk overvejet, om jeg snart skal tage til en læge lige og få det undersøgt igen. Der sker meget på det der, og vi ved meget mere om sådan noget, netop sådan noget inflammation, kronisk inflammation, hvor man kan gøre for at nedsætte, og der er jo rigtig mange ting, man siger. Meget af det, vi snakker om i den her podcast, er jo anti-inflammatorisk, kan man sige. Nu kan vi så spørge, Johannes spørger, om det er blevet bedre, efter du har været her. Det synes jeg ikke. Jeg begyndte jo at løbe, efter jeg havde været her første gang. Okay. Og det var egentlig det, der ledte mig hen til, at jeg fortalte om tyfusen. Okay. Det begyndte at gå ondt i mine ankler, og derfor så stoppede jeg løbet. Fair. Faktisk for at holde en pause. Men jeg vil gerne prøve at starte op igen. Det er ikke, fordi du skal løbe, der, fordi der er masser af andre meget mindre hårde ting, såsom cykel, er jo bare ret blødt mod ledene, kan man sige. Ikke? Der er det er selvfølgelig rigtigt. Så bare det er noget cardio? Yes. Okay. Det vil jeg drømme om. Det kunne godt være. Jeg bliver en paranormal type. Så hvad gør type. du nu? Du styrketræner de der 3 gange om ugen. Yes, og det hjælper på gigten, hvad jeg lige sige, eller holder det stangen, eller hvad? Ja, jeg mærker ingenting, når jeg træner CrossFit. Du mærker ingenting, når du træner? Nej, det gør jeg ikke. Bagefter? Nej, altså når jeg løber, så mærker jeg det imens. Okay. Men der er ingenting, der er ingen gener, når jeg laver CrossFit. Okay, interessant. Hvilket er jo ret godt. Det er super godt. Det er jo nok vi udtaler altså generelt ikke om noget, der er for folk er syge eller har en diagnosesygdom. Der er ikke nogen, jeg er ikke læge, det er ikke nogen, der herinde, der er, og jeg er heller ikke ekspert, men du forstår, hvad jeg mener. Så for mig taler vi jo primært om det raske menneske, hvad kan vi gøre for at optimere det, gøre det så godt som muligt. Jeg vil svært ved at udtale mig om det her, men jeg synes helt klart, du skal se nogen, der ved noget om emnet, fordi hvis det alligevel er næsten 10 år siden, 8 år siden, der er sket sindssygt meget med lige præcis den her. Altså, der er jo også noget CBD, også noget forskellige ting omkring. Ja, men det... Jeg ved ikke, om det er lovligt. Det er vel lovligt i Danmark at sælge CBD-ting. Jeg kan du købe alle mulige steder. Det er bare THC'en, man ikke må få. Og jeg har prøvet nogle CBD-olie. Altså, jeg har ikke gigt, men jeg ved, der var i hvert fald rigtig godt for mit søvn, og alle andre positive ting, så bare det smagte så fucking dårligt, for det smagte det smager helvede til. Og så er der måske også noget med det, og facilitet, der ikke er super. Jeg ved ikke, om det er THC'en, det skal de have været usagt. Men der er i hvert fald også noget der virkelig har en positiv effekt på især gigt, eller den her. Ja, anyway. Men jeg synes, at du skal blive undersøgt for det. Jeg har godt tænkt på, at det skal jeg have gjort. Ja, men hvis du rykker så træning, holder du nogle consistency, men ikke så meget cardio. Yes. Nej. Hvad sker der med kosten? Kosten, der er jeg meget proteinfokuseret. Ja. Jeg har sgu ikke tal på. Jeg holder ikke regnskab med, hvor meget jeg spiser. Men jeg prøver at spise ret meget. Og jeg har bedre end før. Ja, det er bedre end før, og det er meget proteinfokuseret, det vil sige, at jeg kører ikke så meget brød og sådan noget mere. Jo, det spiser jeg stadigvæk, men hvis jeg kan vælge en masse forskellige mad, så vælger jeg altid protein. Proteinkilden, ja. Aha, okay. Og hvad spiser du på en dag, for eksempel? Lad os prøve at tage er du 3 måltider? Ja, 3 måltider, ja. Altså, i morges, der fik jeg 4 æg. Wow. Det har du inspireret mig til. Sådan. Og så fik jeg noget skyr. Flot. Normalt putter jeg nogle blåbær på, dem havde jeg ikke flere af i morges. Så en meget, meget hvid kost i morges. Frokost, den synes jeg altid er svær. Ja. Nu sidder jeg på et kontor, og der er vi godt nok gode til at gå ud og købe en salat eller et eller andet. Ja. Der prøver jeg altid at få noget med noget protein i også. Aftensmad, det er meget kylling. Det er meget... nu har jeg lige været på jagt. Altså, jeg skød ikke dyret. Okay. Men jeg var med. Hold kæft, jeg har kød i fryseren nu. Okay. Så nu... Du har skudt dit eget, eller du har fået nogen til at skyde jeg spottede den, og han skød. Okay, sådan. Nu med optagelse er bare en frivillig? Ja, det var faktisk noget optagelse, ja. Okay, ja. Men det er jo en meget så nu spiser jeg bare måde at lave mad på, føler jeg. Ja, ubehageligt, men altså... Så ubehageligt. Meget godt lige at se, hvor det kommer fra. Jeg skal ikke prøve det. Så jeg spiser meget kød. Okay. Jeg burde nok spise nogle flere grøntsager. Nej, men jeg tænker fibre og vitamin og... Spiser du nogle tilskud? Jeg har lige i dag bestilt fiskolie og multivitamin. Nej, godt. Hvorfra? Matas. Hvad brand? Matas. Matas eget brand? Ja. Okay, ja. Super, fint.
Er det okay? Ja. Altså, Vi dømmer ikke. Godt. Alt er jo bedre, end du ikke gør det. Okay. Godt. Okay, så kosten er der nogenlunde styr på, synes du? Ja, det synes jeg. Kan du mærke det mere stabilt blodsukker? Det kan nogle gange, altså hvis man er vant til at spise meget kulhydrat tungt, altså sukker og kommende sukker, mel, pasta, hvor det var brød, kan man nogle gange, når man laver skifter den her type diæt, godt mærke, hvis man så en gang imellem går tilbage til den gamle kost. Men det er min kæreste i hvert fald sagt, at hun ligesom har troet, hun er lidt ked af, at hun ikke længere bare kan spise et helt kilo blandt helst slik, fordi så får hun det fucking dårligt, og susen for ørerne og bliver sådan helt, som man jo bør. Altså, jeg synes aldrig rigtigt, jeg har spist på den måde. Nej. Jeg har ikke været ude i de der sådan ekstremer. Men nu har jeg lige været i New York, og der blev der med der aftalte jeg med mig selv, nu æder du bare. Så nu skal du bare... Man kan jo spise enormt sundt i New York, vil jeg sige. Det er godt at gøre, man, men det er godt nok også lækkert lige at gå ind og få det rigtige pizzaslice og sådan noget. Og der kunne mærke noget i forhold til før? Altså, jeg kunne godt mærke, at jeg var lidt mere sådan træt, men jeg tror også bare, man er overstimuleret i sådan en by, ikke? Jo, det kan godt være. Men der er ikke nogen tvivl om, den der type fødevare, hvis man ligesom går tilbage til en clean living, lidt mere. Altså, jeg kunne da mærke, da jeg skulle ned og træne første gang efter jeg kom hjem, hvor jeg lige havde holdt en uges pause også med det. Det var hårdt. Ja, men og det vil kun være med alderen, skal jeg helst at sige, så det kan du bare glæde dig over. Ja. Okay, så kost nogenlunde styr på træning, hold noget consistency. Vi skal snakke om kaffe. Godt, men så lad os snakke lidt om kaffe. Fordi jeg er jo blevet en kaffehund. Altså, jeg har jo købt... sådan en kender du godt, ikke? Jeg kender en kaffe. Ja. Især det, og det er sådan rigtig typisk... sådan i din alder, nu begynder det. Hold kæft. Sådan bro. Nej. Er du ikke samme alder, så er ikke din kæreste er samme alder, ikke? Min lillebror også. I er den samme person. Dig, Anton og Anton. 2 Antoner og dig. Så sidder I der med jeres lille, og min bror har sådan en lille whisk, han kommer ned i den der. Ellers er det pour over, og det smager bare af surt røvhul. Altså, jeg står med nåle i espressoen. Ja, han har den der nåle, man kører rundt i espresso for at lave det der mønster. Jeg hygger mig virkelig meget med det, og det er min nye... Giv mig nu en fucking kop kaffe. Det er min nye hobby, og jeg skal med at servere en kop kaffe for dig, hvis du giver mig lov til at stå med de nåle. Ja. Er det espresso-baseret, eller det er espresso, over, eller det er espresso, ja. Men hvad er problemet? Jamen, det er, at jeg tror sgu, jeg drikker for meget, til jeg kan falde i søvn. Jeg har skiftet alle mine bønner ud med koffeinfri bønner. Der findes høj kvalitet. Der findes... Eksperimenter med det. Okay. Jeg drikker 1, måske 2 kopper kaffe med koffein om dagen. Og det vil jeg sige, og inden kl. 12. Ja. 1. Det vil jeg sige var max de bedste dage, når jeg ikke får noget koffein. Okay. Det er koffeinfri, den her. Ja. Og så må jeg sige, så jeg er jo faster til toilet tiden typisk, og så drikker jeg det enten med noget usødet mandelmælk, eller bare sort, eller et eller andet. Ikke? Okay. Og det har, altså, mit problem var, at jeg fik tynd mave af kaffe, og der har koffeinen, det er fjernet koffein, har gjort, at jeg ikke længere har tynd mave. For det sætter gang, vi har undersøgt det med tarmtine eller nogle andre, i forhold til, hvad koffein gør. Det kan sætte gang i peristaltikken i tarmen, det vil sige, det der sådan bevæger den i gang, fordi koffein er en stresser. Ja. Så det er ikke bare, fordi man drikker kaffe, så røvhullet eksploderer. Det er egentlig ikke det. Det er simpelthen, fordi koffeinen i kaffen, ligesom, i der teorien, ligesom sætter gang i systemet, og så kommer det ud af det, uden det egentlig ligesom er lavet til en pølse endnu. Okay. Altså, hvis man har tynd. Ja, klart. Ja, det ryger lige igennem systemet. Og det irriterer mig, at nu spiser jeg sådan nogle kostbare fødevarer og tilskud, alt muligt, så gad jeg ikke bare skide dem ud igen. Nej, så derfor har jeg stoppet med koffein. Men okay, det har en masse andre fordele. Den måde. Ja. Du selvfølgelig vil have det ud af kroppen hurtigt. Nej, jeg er klar over, at det skal jo optages. Du bliver jo ikke, hvad du spiser. Rasmus Brohave. Du bliver, hvad du skider. Hvad du optager. Nej, du bliver ikke, hvad du skider. Hvad er det for et udtryk? Du bliver, hvad du ikke skider ud. Men det er bare ikke helt lige så catchy, som du bliver, hvad du optager. Men lad os bare kalde det afsnit. Du bliver, hvad du ikke skider ud. Du bliver, hvad du skider. Nej, det er kæmpe lortet. Det er så grimt. Jeg troede, du var en bright person. Men det giver ingen mening at sige, du bliver, hvad du skider. Det er mandag, ikke? Godt. Det er jo selvfølgelig det negerede. Du bliver jo det, du ikke skider ud. Hold kæft, mand. Der er selvfølgelig nogle af bakterierne i tarmen, der spiser nogle af tingene, og de kan stande gasser osv. Det bliver du selvfølgelig ikke. Men du bliver det, du optager, Rasmus Brøve. Du kan bare komme tilbage en gang imod. Det skal bare hyggeligt det her. Ja, men i lige måde. Okay. Okay, godt med det. Yes, vi er tilbage. Jeg vil gerne kurere det der tyfus, kan jeg mærke. Det kan være, vi skal lave en særserie om Brohave... Jamen altså, jeg vil da gerne være rask. Musetyfus. Ja. Jeg skal lige finde på en rigtig god catchy titel, der har nogle hvor det samme bogstav går igen. Når det var jo faktisk meget, du bliver, hvad du skider. Ja. Det var, du var virkelig døende. Det var bare sige. Hold kæft, du skid bare det der salmonella ud af intetheden. Ja, det var voldsomt. Okay, første gang jeg også har hørt om antibiotika kan blive brugt. Der er masser af gode ting at sige om det. Vi taler om kaffe. Hvor mange kopper får du i løbet af en dag? Og hvornår får du den sidste i virkeligheden? Jeg havde en grænse, der hed senest kl. 17. Nu har jeg ændret den til kl. 14. Det er også 17 er for sent. Halveringstiden er en 5-6 timer.
Ved du, hvad det udtryk betyder? Ja, det vil sige, hvor lang tid. Det tager for halvdelen af mængden. For sen. Så det vil sige, hvis halveringstid er 5-6 timer, og du drikker en kop kaffe kl. 17, og du drikker en kop kaffe kl. 17, så svarer det er det samme som at drikke en halv kop kaffe kl. 22, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Okay. Så drikke en halv kop kaffe kl. 23, hel kop kaffe kl. 17. That's the same. Okay. Giver det mening? Ja, det er vildt nok. Ja. Så halveringstid betyder også, at drikker du den sidste kl. 12, så er halvdelen ude kl. 6, og så har du 25% tilbage midnat i rundetal. Okay. Det vil sige, at du vil altid have lidt koffein i kroppen. Ja. Derfor synes jeg, at koffeinfri er at foretrække. Okay, men det skal jeg da helt sikkert lige overveje. Jeg har købt en masse forskellige bønner. Jeg købte bare en fra hver af de her forskellige brands, der havde dem, og så er der forskellige måder at udvinde dem på. Der er noget, der hedder Swiss Water, som er det allerbedste. Der bruger de bare vand til at fjerne koffeinen. Så findes der nogen, der bruger CO2 til at finde ud, og så er der nogen, der bruger nogle kemikalier, som dem er vi mindre interesseret i. Jeg har fundet en bønne, der smager fint. Jeg kan sende billeder til dig senere. Ja, gerne. Altså, min kæreste var også meget sådan, nej, det smager ikke. Det smager bare af brunt bønnevand. Så det er jo det er kaffe i princippet. Men hun kunne i hvert fald i den grad godt smage det. Okay. Efter eget udsagn. Okay. Men jeg fandt nogen, der var fint. Ja. Godt, dem sender jeg til dig. Men jeg vil klart sige, at kaffe kan disrupte søvn, og koffein kan. Det er jo ikke et opkvikker, skal vi bare lige huske. Den slukker jo for signalet om, at du er træt. Det er et omvendt. Det gør. Det fjerner noget. Det fjerner et signal. Så i modsætning til andre stoffer, der opper din energi, det er koffein ikke. Så altså bedøver det nærmest bare? Nogle receptorer, jeg kender ikke fuldstændig detaljerne, det ønsker jeg kunne fortælle dig, men pointen er i hvert fald bare, at du skal se det som at den træthed, du ligesom bliver fortalt, du har, den fjerner du ligesom. Ja. Men det er jo ikke det samme som at få energi. Nej, selvfølgelig. Fordi det eneste, du kan få energi det er ernæring. Ja. Ting, du spiser. Og restitution. Ja, klar, men det får man. Det er den eneste måde, du kan få ind i Jeg kroppen. prøvede ligesom at komme tilbage efter det med at skide. Lys også, sol, det kan også give noget energi. Nå. Anyway, så kaffen, klart 14, 12 vil være endnu bedre, og så kan du eventuelt differentiere, så jeg vil sige, det er den første time, halve time til en time, er det heller ikke super med koffein, fordi du har i forvejen sådan et naturligt kortisol-spike, der kommer fra en vågner. Den første time er ret sensitiv, fordi det er også der, når man måler hormontester, der kortisoltester, så måler man lige når man vågner, halv time efter man vågner, og en time efter man vågner, og se om den der bue kommer helt rigtigt. Så inden for den første time, vil jeg i hvert fald ikke drikke koffeinholdig kaffe. Okay. Godt. Så kommer vi til søvnen. How goes, my friend? Jamen, jeg er jo inde i en ret god rutine, der hedder i seng klokken 9:30 bliver den jo nok. Og så op klokken 7:10. For en person, der nærmest lige trådt ud af teenagealderen. Det er virkelig imponerende. 7:10 vågner jeg. Og det er faktisk blevet sådan, at i weekenden, nu bliver du helt, du sidder og slikker dig om munden. Jeg er helt løfter bordet til det med. I weekenden, du får erektion igen. Igen, for anden gang i dag. Det er svært i tredje. I weekenden, der vågner jeg også af mig selv sådan ved 7-tiden. Det er... Jamen, prøv at høre. Det er simpelthen så dejligt. Such a good boy. Det er sindssygt dejligt. Such a good boy. Ja. Nu kom jeg tilfældigvis sent i seng i går, og kom først op klokken 8 i morges. Fint. Men jeg vil sige 8 ud af 10 dage. Det er så imponerende. 6 ud af 7 dage om ugen. Det er eddermame flot. Det var det, jeg prøvede at sige. Men det er meget, meget flot. Jeg bliver nødt til at ros where credit is due. Tak. Fordi det er... det bliver mere vildere og vildere, altså hvor vigtig den søvn er. Selvfølgelig er søvn. Ved du godt, at for 50 år siden, der var definitionen af søvn noget, der gjorde man det, der sov man for at kurere søvnighed. Jeg oversætter fra engelsk, jeg ikke husker, det hedder på dansk. Okay. Så det var den definition af søvn. Det var det eneste grund til det. Det var, at man ligesom kurerede, at du var søvnig. Det brugte man søvn til. This is 50 years ago. Er det rigtigt? Altså, det er ikke længere tid siden. Så søvnforskning som koncept er helt ny. Og som han også siger, Matthew Walker, det er sådan, hvis søvn bare var det, så vil det evolutionært nok være den største fucking møgssag, der findes på den her planet. Altså, det er fuldstændig idiotisk at ligge 8 timer og kunne blive overfaldet af dyr, ikke kunne spise, ikke kunne parre sig, ikke kunne passe på sin afkom, ikke kunne forage, altså hente ny mad. Altså, det giver jo ingen mening, hvis ikke det var absurd vigtigt. Der er ikke nogen proces i kroppen, det ikke er afgørende for at få søvn. Det er så flot, at du kan det. Og hvis du kan holde det der... Jeg vil sige, det tror jeg også er rejsen til resten af dine problematikker og beledende og alt det der. Ja, det er virkelig et flot søvnmønster. Det kan jeg nærmest ikke engang mønstre. Altså, det føles virkelig også godt, når man vågner efter sådan en nat. Og det er så skønt. Thank you. Det er simpelthen så dejligt at vågne op og tænke... That's the drug. Jeg er veludhvilet. Det her er vi ikke enige om. Det er the drug you want. Og samtidig er det så hårdt at vågne. For eksempel i nat, der har jeg ikke sovet så godt. Nej. Vågne op og tænke, jeg har sovet dårligt. Ja.
Men det gode er, når man har rutinerne, så kommer man hurtigt tilbage igen. Ja. Og man er meget nemmere, man er mindre tilbøjelig til at falde i igen og igen, når man har de her rutiner. Og det kræver bare det her hårde struktur. Jeg går i seng på det her tidspunkt, jeg vågner mig selv på det her tidspunkt, jeg gør ikke de her ting de sidste par timer inden, jeg får gjort de her ting i løbet af dagen, og jeg skal gentage, jeg snakker om til mig i en podcast, folk ved godt, hvad det er efterhånden. Godt. Men er det ikke ved at være nu? Er det resultater? Det er meget spændt på. Hvor gammel er du lige nu i kronologisk alder? Jeg er 27. 27,5. Præcis. Ja, jeg bliver 28 om 4 måneder. Altså du er 27,6 cirka, ja. Ikke? Hvor gammel var du, da vi tog første test? Vi har skrevet 27 ud lige ud. Kan det passe, jeg tror lige, jeg var blevet. Det var nok i marts. Godt. Den første test, du tager, og det er jo de her free age test, vi har, som er en metoderingstest af simpelthen dine gener. Det var spyt. Det var spyt. Og det er nok, jeg vil sige, i skrivestunden den mest præcise biologiske alderstest, der findes på den her planet, meget bekendt. Og den er meget svær at rykke ved. Bare for at sige, inden vi går i gang, du har været i gang et halvt års tid. Vi tog så faktisk testen for 2 måneder siden. Gør vi ikke det? Så vi har først fået resultat. Så det er faktisk kun, du er kun 27,5, da vi tager testen. Men der er lavet 2, ikke? Det er jo 2 tester. En i starten, som er da du er 27, og så er en test, der er 27,5. Så det er faktisk kun en 5 måneder, du har lykkedes med. Ja tak, på den måde. Og på den måde er den er svær at rykke på så kort tid, fordi den er så fundamental. Altså det er så voldsomme greb, du skal have til for at rykke den test markant. Bare for at sige. Så det er de små decimaler, man kigger på. Altså er det lykkes at ligesom vende kurven i det mindste. Stagnere den vil også være flot. Og så taler vi om noget, der hedder aldringsrate, som er ens, kan man sige, pace, det vil sige, hvor mange år ældre bliver du biologisk, hver gang der er gået et kalenderår. Ja, tak. Giver det mening? Så de 2 ting er de vigtige faktorer. Første test er du 27 år på dit kronologisk, altså på dit pas, dit sygekort, og der er din biologiske test. Ja. Epigenetiske test, 28,8. Så der er jeg næsten 2 år for gammel. Ja, og man kan sige, det i sig selv lyder ikke af meget, men det er en pace på 1,06. Det er sgu for meget. Og en pace over 1, er som udgangspunkt, i hvert fald sådan i min bog, det er et sted, hvor man kan sige, så er der rum for forbedring. Og det betyder jo ikke så meget lige nu, men hvis man bliver ved med at gange det op, altså underforstået fortsætter man den her sådan trajectory, så vil man jo sige, at de der 0,6, det er jo en 3 uger ekstra. Det vil sige, at du bliver, hver eneste gang gået et år, så er du blevet 3 uger ældre. Så efter nogle år har du givet dig selv et par år for meget. Det er mening. Ja. Så vi er interesseret i at bringe den pace ned under 1. Verdens bedste er hvis 0,6 eller 0,65. Det er sådan det, vi drømmer om at komme ned på 0,0, så er vi udødelige. Men lad os bare tage det derfra. Godt. Du laver så de her interventioner, vi taler om her i programmet. Ja. Så får du din næste test, at du kronologisk er 27,5. Ja. Det vil sige, du er 27,5, da du får lavet den næste test på dit pas. Yes. Der er din biologiske alder. 25,6. Jeg er blevet yngre, end hvad jeg er. Det har vi aldrig set før. Det er meget, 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 meget imponerende. Hvordan kan det lade sig gøre? Du har bare... Det er jo helt vanvittigt. Du har bare gjort, hvad vi siger. Nej, det er din egen skyld. Men du har fået nogle redskaber, og så har du brugt dem rigtigt. Det er jo helt... Jeg er blevet 3 år yngre. Ja, men ikke bare det. Din pace er nu 0,93. Og når din pace er 0,93, vi ved ikke, hvornår den slutter, den nedgang. Du kan jo risikere, der er jo chance for, at din pace bliver lavere og lavere, hvis du fortsætter, indtil den når et eller andet plateau. Det var det tilfælde med mig. Nu er det jo kun 5 måneder, du har, kan man sige, har test for. Ja. Lad os sige, du gjorde det et år mere. Spørgsmålet er, hvornår rammer man så det plateau, hvor man rammer sin pace? Lige nu ved vi bare, at den er nedadgående. Og den kan den blive 0,9, 0,8, 0,8. Hvor langt kan den komme ned med de her forskellige ting? Det er det, der er super spændende. Ja. Du ved i hvert fald, at du er på den rette kurs. Ja, og du er så ung nu, at det her, det er... Jeg håber, det kan motivere dig til at blive ved, fordi det er, det er hjernedøde resultater. Det men også fordi, jeg føler jo ikke, jeg har gjort så meget. That's the fucking point. Fordi... Altså, det føler jeg jo ikke. Men det, du har gjort, er, at du har gjort nogle små ændringer, som har gjort nogle små ændringer i din søvn, som har været consistent, så du har fået 10 minutter mere, halv time der, en time mere, lidt mere træning. Det er det,
når folk de harcelerer over, at jeg sidder og siger, at det er fuldstændig umuligt at lave longevity, og det er alt for det elitært, og det er dyrt, og jeg har ingen uddannelse, hvad snakker du om? Okay. But also. Det er jo helt vildt, altså... Hvem er det, der har lavet de der tests? Det er et firma, der hedder Free Age, men de bliver sendt til USA. Det er det, der hedder Horwath's Clock, en fyr, der hedder Steve Horwath, tysk-amerikaner, der opfandt de her metyleringstests, hedder det, som dem, der kigger på. Og det kigger på en kæmpe population. Og jo flere, hver eneste gang nogen får lavet en test, så kommer din data jo ind i den testpopulation. Jo større den er, jo mere præcis bliver den. Hvor starten var der måske kun 100, 200, 500, der lavede den, så sammenligner man jo med hinanden. Så jeg sammenligner jo dine gener med en anden dude, der er 25. Og hvis dine gener så er bedre, eller ser ud som om de er yngre, så må du jo så de facto være yngre end den person. Så det er sådan, man bruger testen i meget grove træk. Har man flere 100.000 subjects, så kan du virkelig præcisere det her. Så det her er mega godt. Jeg er 25 igen. Men det er du. Og man kan sige... Det er jo sindssygt. Kan du fortsætte med at være 25 de næste mange år? Det vil jeg tro. Okay. Jamen, det... Så congratulations. Tak skal du have. Tillykke, min ven. Tusind tak. Det er velfortjent, og jeg synes, det er et rigtig godt eksempel på, at det ikke kræver andet end konsistent. Altså, det kræver ligesom at blive ved. Det er de små ændringer. Ja. Du har ikke været sådan helt firkantet. Du er ikke kommet ind og været sådan, jeg har bare gjort alt, og jeg har bare tænkt, du har taget det, der kunne lade sig gøre for dig, med de ude, du har været på ferie, du har spist, du har gjort, men du har været consistent med noget af det allervigtigste, som er søvn, og især bevægelse. Og jeg må bare sige, og proteinindtaget. Altså, det er de tre. Det er den hellige, det er Illuminati-trekant. Hold kæft, det er vildt, mand. Godt. Hvad skal der ske nu? Nu kigger vi lige fremad. Hvad tænker du, hvad har du lyst til at gøre nu, når du ligesom hører de her ting? Hvordan? Altså, jeg fortsætter jo med alt det, jeg har gjort. Ja, tak. Selvfølgelig gør jeg det. Altså, kan vi gøre et eller andet for at gøre mig mere sund? Se, nu har vi ham på krogen. På longevity-krogen. Så skal du bare købe de her produkter af Emil Thorup. Nej, jeg har kan vi gøre mig sundere, uden jeg skal købe produkter? Ja. For det er jo også, ja, det er jo også bedst, det er jo bedst det hele. Du er så ung. Ja. Det er more movement. Okay. Det er der, du skal sætte ind. Så skal jeg i gang. Du skal købe motionscykel, købe et løbebånd er faktisk også bedre, for det er sådan lidt, i hvert fald nogle gange lidt blødere for altså, folk. Altså, jeg vil stadig ikke bede om gåbåndet. Nej, ikke for gåbåndet. Det nægter jeg. Godt. Køb den motionscykel, hvis ikke, og så kan man sidde og se serier. Du kan sidde, jeg giver mig selv lov til også TikTok eller Instagram lidt, når jeg sidder på den. Ja. Jeg vil købe sådan en, og så bare bruge nogle timer på den. Hvis du fik din styrke, altså muskelmasse op, og dit kondital helt op, så vil du være, og fortsætte med den mad, du spiser, fortsætte med den søvn, du har. En ting er, hvordan du sådan vil have det, og hvordan du vil se ud. Det er jo bare overfladisk. Jamen, det kan godt være, at jeg skal til at blive stor nu. Men du er ikke behøver at blive stor for at være sund. Okay. Altså, du kan faktisk bare have den størrelse der, så kan du blive endnu stærkere. Men en høj VO2 max, altså højt kondital, det er det, der korrelerer mest med longevity. Altså, det er over... der er meget uenighed, men hvis man, de er dem, jeg ligesom læner mig op af. Der er i konsensus om, at konditallet eller VO2 maxen har med så mange processer i kroppen at gøre, at hvis det er højt, så er det meget svært at være usund samtidig. Hvorimod du godt får en stor mullebas, og så stadig være enormt usund, både metabolisk og alle andre måder. Okay. Så jeg vil sige, fortsæt din styrketræning, bare spis dit protein, og dine sunde fedtstoffer, masser af det, supplementer med eventuelt omega-3, husk at få en D-vitamin her i løbet af vinteren. Ja, tak. Er det nok bare med multivitamin? Nej, den skal være olieopløst, fordi ellers det er en fedtopløsning med vitamin. Den kan ikke bare ligge i sådan en tablet. It's not working. Det tror jeg i hvert fald ikke. Og så noget magnesium måske til, når du begynder med muskler og alt det, så dejligt også med en masse andre processer. Masser af protein. Få din søvn, og så bevæg dig hver dag. Ja, tak. Få lavet noget hver dag. Du bliver et nyt menneske. Og så vi kan lige finde ud af, om det går så godt. Det kan være, at jeg kan snakke med Free Age, om du kan få lov til at få en test med om et år. Ja. Og så kan vi jo altid lave sådan en lille mini-opfølgning. Fordi tænk på, hvis vi kunne få dig ned på sådan noget, altså 0,8 eller sådan noget. Altså, det ville være hjernedødt, Rasmus. Det kunne være sindssygt. Hjernedødt. Altså, jeg er helt i chok. Jeg havde tænkt sådan, nu var jeg måske nede omkring min nuværende alder. Nej, du er rigtig god. Du er blevet sendt ud i verden nu. Tusind tak, fordi du gider komme for tredje gang, og jeg håber, du har været med til at motivere dig, og også inspirere nogle af dem, der lytter med derude. Og du fandt ud af, hvad musetyve forsvar? Og jeg ved med musetyve, og det skal vi kurere. Det gør vi i en anden podcast-serie. Aftale. For er det ikke sindssygt? Det er fandme vildt, det er.